så køber jeg det bare. Men det var en hoppe. Så man skal ikke altid stole på dyrlægerne, når de kønsbestemmer hestene. Hun er kåret med statspræmie. Hun er brillantringshoppe. Hun er vicelandeschampionesse. Hun er placeret i bundeschampionatet, og så har hun deltaget i finale i det danske dressurchampionat i alle de årgange, hvor man kan. Og hun startede også sidste år i 7 år. Det var lidt stor mundfuld for hende, for hun havde fået spark på folk og stod stille i 3 måneder. Men hun er uddannet op til Prix St. George niveau. Men det vi ser her er jo også en utrolig funktionel hest. Meget, meget harmonisk sammensat også, og god funktionel trave med gode bagben og op ad bakke tendens. Hun er lidt påvirket af omgivelser, kan man se, så Selina skal arbejde lidt for at få hende helt stabil, men utrolig dejlige gangarter her. God rummelig galop. Og hun har været rigtig succesfuld på middelsvært niveau her på det sidste, og er ved at blive uddannet, som Lone siger, og blive mere stabil i Prix St. George niveau med galoppiruetter og serier. Men her er en rigtig fin galoptravers til venstre. Jeg synes, man lægger mærke til bagbenet med det samme, at hun virkelig vinkler dejligt, bare det Selina kommer ind, selvom hun lige spænder, så vender hun rigtig hele tiden bagfra og ser rigtig nemt ud at ride til siden på. Det er noget, som man som rytter med det samme lægger meget mærke til, fordi alle programmer skal vi ride til siden, og særligt når vi når til lille tursniveau, Prix St. George op efter, bliver det nogle svære sidebevægelser, så som rytter vil man gerne have en hest, som naturligt trækker frem som her, og som er nem at rykke til siden, og stadig beholder bagbensaktionen. Man bare lægger mærke til højre bagben her, hvor meget hun griber under sig selv. Nu er det bare med rytterens øjne, men det er altid rart at sidde på noget, der selv trykker lidt afsted. Men så er det godt, vi er enige, for det kigger dommeren også efter. Heldigt. At der er den bøjning igennem hele kroppen, og at de springer igennem og beholder samme galopkvalitet, som man ser i galoppen ellers i programmet. Præcis. Og så er vi nede i skridt her, hvor vi ser en helt klar 4-taktet skridt med en rigtig god overtrædning. Hun danner et helt klart V, hvis vi ser højre bagben op til højre forben, før hun flytter det. Så der er helt klart V, og hvis vi skal snakke karakter, hvis hun skridter sådan i program, så vil hun ikke klart få et 8-tal for skridten. Ja, jeg synes næsten, Susanne, hun fedter lidt med det. Jeg synes, det er en fantastisk overtråd her. Nå. Og som rytter må jeg bare sige, jeg har været heldig i mange år at have Cassidy, som når jeg slap tøjlen ud, så var der altså bare en god karakter på vej, og det er bare noget, som jeg ligger virkelig meget vægt på, at have en hest, som kan skridte, som man ikke skal sidde og passe på med skridten. Og den her hest skridter fantastisk, rækker så flot ud og har et enormt flot overtråd, så der må jeg lige hive dommeren lidt med op. Okay, så gør vi det. Men også som Susanne siger, hey, helt klart ved, selv når Selina lige bremser hende lidt op. Og jeg synes, det er ekstremt vigtigt, når man skal uddanne en hest på højt niveau, særligt når man begynder at træde lidt til, at de bliver en 7-8-9 år, så tit så ændrer skridten sig. Men her kan I se en skridt, jeg ved ikke, er der tre hårs overtræde, ikke? Virkelig dejligt skridt. Og hun er afslappet, selvom hun måske har været lidt spændt herinde i trav og galop, så hun er afslappet her i skridten. Ja, præcis. Og det er det, vi gerne vil se, at de skridter gennem hele kroppen, og at der er en stabil kontakt fortil. Igen skulderklap til Maria, har gjort det godt med de her heste. Selina er sej i dag, men det er selvfølgelig Maria, som har gjort rugbrødsarbejdet frem til og med i dag. Ikke? Så virkelig flot uddannet.
Men jeg ved ikke, Selina, hvis du føler for det, at du så kan prøve en lille serie, eller hvad du nu har lyst til, eller en lille pirouette. Jeg synes, noget af det, publikum skal lægge mærke til ved det her åbent hus, det er jo også at have fokus på, at i avlen, så er det faktisk hopperne, der gør forskellen. Det er jo ikke så meget hingstene. Det er hopperne. Så de gode hopper, det er jo i virkeligheden dem, der laver de gode afkom. Hingstene, de har jo været igennem alle mulige prøver, materialprøver osv. osv. bliver også reddet, de fleste af dem. Så de er jo selekteret, hvor hopperne er knap så selekteret. Så de er rigtig gode hopper, det er også dem, der laver de gode afkom. Og her har vi jo i hvert fald en hoppe, som er skyllet og så videre, så videre. Den har jo reproduceret sig selv adskillige gange, og samtidig er i sporten. Det er jo den nye teknologi, der gør det muligt. Man kan køre det parallelt. Det er jo fantastisk. Når man tænker på en generation i hestavlen, man sådan snakker om, når man står med stamtavlen med passe der, jamen så fra den ene ende til den anden, så er der cirka 30 år. Det kan vi jo med det her, med den her teknologi, som vi bruger i dag med Embryo og ICSI, så kan vi faktisk afkorte det, måske gøre det halvt så langt. Og det betyder jo, at vi har moderne heste hele tiden, så vi følger med det avlsmål, som de enkelte forbund nu stiller. Og der kan man sige, der er simpelthen ikke så meget forskel på, om det er Aalborg-forbund eller Hannoveraner-forbund eller Dansk Varmblod, hvad for et forbund det er. Vi vil jo alle sammen have en rigtig, rigtig dejlig og sporty, moderne, højbenet hest, der har, vi har lige hørt både Katrine og Susanne sige noget om temperamentet. Det er jo helt vildt vigtigt. Der skal jo være sådan en vis portion tænding, samtidig med, at man kan styre det. Og hvis man kan få det til at gå op i en højere enhed, så kommer man altså rigtig, rigtig langt. Jeg synes, det her det er en fantastisk dejlig hoppe. Det måtte godt stå hjemme hos mig, hvis det var. At du ikke gider have den mere, Lone. Jeg synes også noget, man skal lægge mærke til, som nu ved, at det er jo noget, som der bliver gået meget ved afnet. Man skal have den rigtige krop på hesten, og det er jo også kun med til at gøre det meget, meget nemmere for os ryttere. Vi skal jo knokle meget mindre, hvis bagbenene vender rigtigt fra starten af, hvis de er sat rigtigt på, hvis halsen er sat rigtigt på, så er et kæmpe chancement her. Det gør altså pilotens arbejde lidt nemmere, hvis de fra sådan naturens side er flot sat sammen og har et fedt temperament, hvor de har det go, der skal til, men samtidig også har en hjerne, der er til at uddanne. Og det er jo lidt derfor, vi som avlere bør se meget mere ridning. Nogle af jer har måske siddet op i nat og fulgt med i Omaha og set World Cup, finalen i World Cup her. Og der kan man se, det er jo vidt forskellige heste, der kommer ind. Og de har jo alle sammen nogle styrker, og de har også nogle steder, hvor de er knap så svære. Nu har der meget fokus på skridten lige før. Og de af jer, som så finalen her, så jo Isabel Wert tabt andenpladsen på grund af sin skridt. Og det betyder altså noget. Og derfor har vi i hvert fald i de enkelte avlsforbund også meget fokus på, at hestene kan skridte. Det er simpelthen forudsætning for, at altså de andre grund, eller ja, de to andre grundgangarter også, en god skridt, så kommer man rigtig, rigtig langt. Ja, jeg synes, det har været lidt en skrøne i mange år, det her med, at hvis den bare skal være Grand Prix-hest, så kan man godt klare sig med en dårlig skridt. Men avlen, altså der kommer så mange rasende gode heste nu. Så som du siger, Per, her i nat, så det, en hest, der skridter til 4-5, kan bare ikke være med på top, top, top. Altså første, anden, og nu kunne den blive den så nummer 3 i nat. Men der kommer så mange gode heste, som har trav og galop, men som så også har en 8 eller 9'er i skridt. Og man kan sige, bare et Grand Prix tæller både fri skridt og samlet skridt, altså dobbelt, så det betyder sindssygt meget. Ja, og den der skrøne med, at man siger, at de er gode til piaf og passage og pirouetter, så kan de vinde det hele. Men det, som Katrine siger, det kan de ikke i dag. Det skal være en komplet hest, ellers så lykkes det ikke. Præcis. Hvad tænker du, Selina? Du kan jo rigtig godt lide, når folk lige klapper, men nu må vi se, om John også kan lide det. Skal vi prøve at give en lille forsigtig, så det bliver en god oplevelse? Tak til Selina for at have taget over her efter Marias fald. Det er virkelig, virkelig godt gået, Selina. Og det ser flot ud.
Jamen, så skal vi lynhurtigt lige se en hoppe, som vi avner på også. Hun bliver bare vist for hånd. Hun hedder Be My Beauty Queen, og efter Bonds, Sandra Moore, Sonny Boy. Da hun var føl, var hun det bedste føl i Tyskland på tværs af alle avlsforbund. Hun var 3 år gammel, udtaget til det, der hedder Herbert von der Decken Show i Hannoveranerforbundet, hvor hun blev den tredje bedste hoppe i sin årgang.